Jeg vil her forklare om programpunktet, der hedder Key Squared Sorted Data. Og det er altså bare en key i anden test, hvor vi har data, der er sorteret for os i forvejen. Hvis vi klikker på den, så ryger vi ind på programmet. Og vi kan se her, at der står nogle observationer. Der er en søjleinddelingskriterier og rækkeinddelingskriterier. Så der er to søjleinddelingskriterier, fire rækkeinddelingskriterier. Heroppe kunne det for eksempel have været mand, kvinde, og så kunne det have været yndlingskaffemærke ned efter her, fordi man var interesseret i at teste, om der var forskel for, mellem mænds og kvinders præference for et eller andet kaffemærke, kunne man forestille sig. Vi kan gå ind og rette i noget af det her for at se, hvad der sker. Vi har jo herovre på grafen, kan vi se, at der er en lodret streg her, hvor der står 3,01. Det er vores teststørrelse. Så teststørrelsen er altså 3,01. Den er mindre end den kritiske værdi. Så i øjeblikket, der er altså ikke signifikant forskel på mænds og kvinders kaffepræferencer, hvis det nu var det, vi så på. Jeg prøver at gå ind og rette i det her, for eksempel skrive 100 her. Hvad sker der så? Så røg den lige pludselig derud. Nu er der stor forskel mellem mænds og kvinders præferencer. Teststørrelsen den er helt op på 29,13, og kritisk værdi er 7,81. Hvis vi prøver at tilføje, der kommer et nyt mærke kaffe på her. Sådan, så bliver der tilføjet et nyt kaffemærke her, og der kan vi så se, at hernede har vi, hvad vi ville forvente, at cellerne, celleværdierne heroppe skulle indeholde, hvis nulhypotesen om, at der var uafhængighed mellem køn og kaffemærke, skulle være sand. Så der skal altså helst ikke, hvis nulhypotesen om, at der ikke er forskel på køn og kaffemærke, skal der ikke være særlig stor forskel mellem tallene heroppe og hernede. Og vi kan se her, der har vi så key i anden bidragende fra hver enkelt celle, det er altså dem, der står hernede. Der kom jo også automatisk en række mere på, da vi satte et kaffemærke mere på, kom der en række mere på i forventede værdier, og en række mere på hernede i key i anden bidrag. De bidrag hernede summer alle sammen til 33,74, som altså er vores teststørrelse, som er væsentligt større end vores kritiske værdi her. Og vi kan se, at den ændrede sig også, da vi satte en række yderligere på, et kaffemærke mere på, så steg antallet af frihedsgrader, og den kritiske værdi ændrede sig også, hvad man kan se herover. Så det er den måde, det virker på. Og så hernede, der står en lille bitte forklaring på, hvad man egentlig har oplevet, ikke? At der er signifikant forskel på variablerne, ikke? Der står, dette betyder, at vi afviser nulhypotesen om uafhængighed mellem de to klassifikationskriterier, som altså kunne for eksempel være køn og kaffe. Så det er den måde, det virker på key i anden testen, hvor vi i forvejen har talt data op. Men hvis vi ser her, så kunne vi se, det var altså sorted data, der er også en, der hedder rå data, og goodness og fedt rå data, og key i anden rå data, som vi også vil se på en lille video.